Jamen hej alle sammen. Jeg står helt alene, og jamen, jeg kan ikke engang sige, hvor er de to andre. Hvor er de tre andre? Jeg ved ikke, hvor fanden de er henne, men vi må hygge os. Og kraft. Hvad sker der her, mand? Hvad fanden? Hvad er det? Hey, fem. De vil have en øl! Hey! Jeg er vant til det i USA, så det skræmmer mig overhovedet ikke. Er du amerikaner? Amerikaner. Ah, det er godt. Yes. Godt. Vi har mange våben. Jeg kommer lige ud fra det vilde vest. Jeg mødte en anden. Hvem er ham der, man? Han hedder Jørgen. Har I noget imod Jørgen? Vi hader Jørgen. Jeg hader Jørgen, okay. Vatnæs, jo. Det gør alle, synes jeg. Vatnæs. Tidig stille dog. Skylder han penge? Jeg mødte en anden. Han sagde, han hed. Kan det passe, han hed Jeppe? Han stod lige ude foran. Jo. Prøv lige at gå ind. Vi skal ind og smage en øl, sagde han. Ja. Vi drikker sgu ikke øl. Nej, det sagde jeg. Vi drikker whisky. Ja, men vi skal have en øl. Kan vi ikke få en sodavand? Hva? Number 5. Number 5. Jeg kan have en sodavand i stedet for. Tid stille. Sodavand får du ikke. While we're waiting, mens vi venter. Altså, mens vi venter øl? Hvad fanden er det? Hvad fanden i helvede er det? Er det whisky? Nej, øl, tror jeg. Mens vi venter. Fy for sand. Vi skal sige nissepige. Vi skal ikke sige noget som helst. Oh. Hvor er det her nogen? Hvem er inde der? Hvem er det? Tak for det. I helvede. Ja, ja. Det var ham der. Var det ham der? Det var ham. Var det ham, du mødte udenfor? Det var ham der. Jamen, vi skal smage på en mens vi venter øl. Det er faktisk et temmelig godt billede af ham. Ja. Han ligner sig selv. Han ser godt nok flink ud, synes jeg. Det er Jørgen. Skal Jørgen have noget øl? Jeg vil hellere have en sodavand. Skal Jørgen have noget øl? Ja. Ja, vi giver Jørgen noget øl. Giver Jørgen. Han har det for sin dårlige nerve. Vi giver Jørgen noget øl. Nu er jeg jo mest til whisky. Er der whisky i ølen? Nej. Men du bliver nødt til at nøjes. Det er Danmark, man. Fucking Danmark. Det siger jeg, fucking Danmark. Fuck. Værsgo, vi skal have noget, mens vi venter. America rules. Er vi klar? Skål! Er det sådan, det man gør? Skål! Skål! Skål. Ja, så skål dog. Her har vi en blend mellem to stilarter. Det er en engelsk ale og en American IPA. Så det er noget bitterhed her. Kan I mærke det? Fy for satan. Fy for helvede, smager godt. Ej, det smager IPA! Det smager virkelig dejligt. Ja, det er virkelig dejligt, der bliver spurgt, vel? Hvad siger du? Jo, men jeg synes egentlig, den er ganske udmærket. Nu siger du godt nok, at der ikke er whisky i. Men jeg synes alligevel, at den kan et eller andet. Det kunne godt være noget, man skulle have med ude på prærien. Ja. Ja. I Amerika. Det synes jeg, hvor er vi fra? Hvad står der? 7,3%, så det er ikke helt galt. Okay. Det kunne være møg værre. Ja, sådan en Jack D og Tennessee whisky, det er. Ja. Der er altså bare noget mere i, så kan man drikke nogle flere. Du skal have en citronvand, mand. Du er i Danmark, og rød sodavand. Og no whisky bare en jægermeister eller et eller andet. Der er ikke noget at sige til, man bliver lidt træt af ham. Det kan jeg godt forstå. Kældig fætter. Ja. Hvad kaldte du den her? Dansker. Mens vi venter. Hvad venter vi på? Ja, ved det faktisk ikke. Det er et godt spørgsmål. Hvad venter vi på? Det næste fly til USA. Ja. Nå, men kan I Jørgen og I to andre, kan I ikke give det en karakter? Fordi det er tema her. Fik jeg videre. Det gør de andre i hvert fald. De giver karakter på ølet. Jeg starter. Lortøl. Ja. Nej. Jeg starter fra bunden af. Jeg giver den 8. Buh. 8. Buh. Ja. Og hvad siger Jørgen? 9. Nej. Fucking Jørgen kan lide det. Hvad sagde du? 9. Prøv lige, hvad sagde du? Kun hindbærbrus. Hvad sagde du? Jeg kan faktisk godt lide denne her. Skal den op på podiet? Ja. Jamen, hvor skal det hen? Jeg har en her. Kan I skyde de andre ned? Vi må jo ikke have vores våben med. Nej. Hvor skal den hen?
Op på toen. Anden plads. Den tager ikke pladsen af hviden, hva'? Nej, den der hvid, den er... Den er varm platten. Sag Emil. Ja. Det var jo gørende. Det var jo gørende, ja. Jamen, tak for i dag. Og jeg glæder mig til at få mine andre kammerater tilbage igen, jo. Ej, det er løgn, mand. Skal vi have en adventsjuice? Og der skal tændes et lys, dum. Det må vi simpelthen dum. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad skal der nu ske? Tid nu stille! Jørgen! Vi tænder lyset i morgen. Vi skal have mere drik. Han står. Okay. Skal vi have mere drikke? Ja. Hvad skal vi have? Vi skal have en shoes. Godt. Har vi en shoes? Og har vi noget amerikansk? Er det muligt? Whisky? Nej. Whisky? I hope not. Det smager helvede til. Der er nogle glas dernede. Kan vi ikke have? Puha. Jeg er død. Hvad skal... Bød. Det der, det der... Jungle, halløj. Har vi en anden? Det der... Har vi ikke noget... Sure lort, der står dernede? Hvad er der, er der nede i den brug der? Det ved jeg ikke. Det tager næsten ikke at røre. Det er der ikke. Hvad er det for et sæde, du har her? Ja, det er, jeg ved det ikke, men det er ikke min bar. Kan man ikke få en shoes? Hvad er det for nogle af dem der? Det er øl. Masser af øl. Øl. Hvorfor er det whisky? Er det den der? 3000 liter. Fy for sat, mand. Whisky. Fucking hell, mand. Skal vi tage den lort igen, mand? Puh, heller en snaps. Vi mødte Jakob lige før, han sagde, han var ved at brække sådan. Ja, den er for sødt. Jørgen, det er overhovedet. Ved du hvad? Du er en lighter med. Næste gang vi skal have en shoes, så laver jeg en. Magnus, har du en lighter med? Er der nogen herinde, der har en lighter? Så er det nu. Jeg har en lighter. Har du det? No. Nej, ved du hvad? Bare tag en af de der og tænd det med den anden. Bare luft den op. Jeg kan ikke lide det. Og gør sådan, du behøver ikke en lighter. For helvede. Det har ikke været så svært at tænde stearin. Hvordan kan vi fandme glemme det? Her. Ja. Tak for det. Ja, det skal du ikke sige, det er noget forbandet. Sprøjt. Jeg laver det næste juicer. Gør du? Det gør jeg. Det skal være noget kraft og saft, mand. Jeg får ikke lov til at være her til næste juicer. Ja, puha. Hun eller rasken på Jørgen. This is Danish whiskey. Danish whiskey. Skål! Skål! Danish whiskey. Skål! Skål. Den er nasty. Oh. Det er jeg vil hellere have en snaps, mand. Det har et eller andet... Jeg har det lige noget for dig. Ja. Puder. Er grim. Danish whiskey. Fucking hell, man. Ja, det... Godt. Jamen, tak for jorden. Ja, det synes I alle sammen skal væk. Tag Jørgen ud. Kan I fjerne jer? Tak for i dag. Vi ses i morgen. Vi glæder os. Farvel og tak. Pisse af!